Jeg er klar, I er klar. Yeah! På 10, der sker det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det er slet. Det sker på 9. Og 10. Bare lige for at komme lidt i gang og fandme det. Og det er fra min sidste optræden. Værsgo, det må du have. Tak. Vil du godt kan sige noget? Det kan. Jeg kan sige bang, så pas på. Men det er jo sådan, at det står simpelthen i håndbogen for tryllekunst, og ingen forestilling uden korttræk. Så det skal vi også lige have overstået. Det er jo det er ikke. Har vi lys i salen, eller er det helt umuligt? Det er helt umuligt. Lys! Det er lys i salen. Du sagde lys! Kan vi få det lys? Det ikke, at det gør noget, det er bare så til lige... Øj! Nå, det var bare så, det er fordi, jeg skal lige finde en. Der er gode troende. Ja. Jeg skal finde et godt hoved. Må jeg låne dit? Ja. Tak skal du have. Tak for det igen. Det er stille. Tak, Lena. Ej. Spøjt til sige. Var du frisk? Ja. Er du rigtig frisk? Ja. Vi snakker jo også lige. Ja. Jeg synes, du sagde, du var frisk. Ja. Det tror jeg var senere. Det skal du se. Du skal hjælpe mig med en lille ting. Er du ikke sød at aflevere den der til... Jo. Sådan. Jeg må ikke drikke til min mor. Nej, jeg blærer ned igennem kortspillet her, og du siger stop på et eller andet tidspunkt, hvor det lige passer dig. Det foregår sådan, at jeg siger, er du klar? Du siger ja. Jeg siger okay, og så begynder jeg at blade, og så siger du stop. Kører vi? Ja. Er du klar? Ja. Okay. Stop. Vi tager lige lidt replikker. Ja. Altså, jeg siger, er du klar? Ja. Du siger ja. Ja. Jeg siger, okay. Du siger stop. Skal vi lige øve uden kort? Ja. Er du klar? Ja. Okay. Stop. Sådan, nu kører vi. Er du klar? Ja. Okay. Stop. Du siger... Se kortet. Vis det til alle dine venner. Har du vist det til dine venner? Ja. Hvor skal du hurtigt gjort? Har du ikke mange venner? Nej. Nå, nu skal du se. Det er sådan, jeg har lavet en lille forudsigelse hjemmefra. Den har jeg hernede i lommen. Er du klar? Ja. Er du helt klar? Ja. Værsgo og bifald, jeg kender ingen grænser. Har du taget det forkerte kort? Hvad for et kort har du? Spani. Hvad siger du? Spani. Nå, men jeg fik ikke talt færdigt. 3, 4, 5, 6... Ja, det er lige så gammelt som mig, så det er faktisk inspireret lidt af det, vi har temaet i aften, vi fik at spise. Det her, det bliver kaldt det kinesiske ringspil. Jeg ved ikke hvorfor. Det har aldrig været i Kina, men det er meget sjovt. Man anvender 8 fornikle guldringe. De er så fornikle, så de ikke kan ruste. 1, 2, 3, tæller du med? Ja, ja. Tak. 4, 5, 6, 7 og 8. Er du stadig klar? Yep. Så får du lige, at du lige fikker rejse op. Så bliver den tamt senere. Stil dig derhen. Bare her. Og lige sidst stille dig. Tak skal du have. Du kan lige finde en flinkung ring med. Der er en deroppe. Er du sød? Lige at tage den der. Så lige hold den. Hold den i luften. Og vi kan ikke... Rejs dig lige op. Og giver lige... Kom lige herud, stå. Jeg tror, vi kan se dig. Kom lige herned. Kom lige herned. Kom helt frivilligt.
sætte dem sammen. Hvad har vi René? Han har allerede sat dem sammen igen. Så langt går derover. Tak for at du var lige den ene rigtig. Venstre ben foran højre. Yep. Pust. Pas på, at du ikke får næsen i klemme. Og så går det lige i jeres selv. Prøv at sige tusind tak for hjælpen. Ja, for det. Det her, det er en sofa til to personer. Lille mand. Det her, det er en, det er en firkløver. Kan du se den? Eller en medalje til den store mand fra før. Det her, det er en stigbøjle. Den ser sådan her ud. Og det kan også være en lille fix fransk dametaske. Hun tager på udsalg. Altså ikke, at hun er på udsalg, men hun tager på udsalg. Det her, det er en... Skæv, så vores regn er for 10. Tak skal I have, Storbritannien.